timer du. Okay. Det er skært. Nå, må vi se, hvad du har lært. Må vi se, hvad du har lært. Ej, hvor dygtig. Ja. Ej. Må vi se det igen? Ej. Ej, hvor er du stærk. Ja, du er så stærk. Ja. Kan du følge med så? Rækker du tungen? Er du en lille lave? Ja, det er du. Åh, jeg er stavlet. Åh,